Man kan få inspiration rigtig mange steder fra. En af de store inspirationskilder, jeg har, det er den mand, der hedder Gary Vaynerchuk. Man kan se ham lidt her. Han er en amerikansk iværksætter, som har helt tilbage fra, jeg tror, 99, hvor han hjalp hans far med at... Hans far har et vinfirma, som han hjalp med at komme på med at lave en masse YouTube-videoer osv. Han har i dag sit eget Warner Media, som er sådan et mediebureau, som hjælper store virksomheder med deres sociale medier osv. Han er meget, meget inspirerende og er faktisk tissehammerende god, fordi han kommer med rigtig meget, udover god inspiration, så rigtig meget viden omkring, hvordan man skal poste på de sociale medier, omkring AI i øjeblikket osv. Så hvis man mangler lidt inspiration, så skal man tage og kigge på hans, og især hans YouTube-videoer. Han lægger nogle videoer op, hvor han blandt andet holder nogle foredrag. Det vil sige, det er videoer, der varer nogle gange op til en time. Og det er altså sindssygt spændende. Det var et lille hint herfra.